og så håbe på det bedste. Magnus Gardersen fra Danmark til daglig ingeniør. Triple tyske salto med en halv skrue hoftebøjet. Et af Magnus' sværeste spring normalt. Meget, meget, meget flot sat i vandet. Ganske overbevisende. Men Magnus er også under pres her. Han skal gå op og placere sig blandt de allerbedste i den her konkurrence. Han skal op og have en top 5-6 placering for at gøre sig forhåbning om at komme ned til Hawaii. Nydeligt afsæt. God rotation og ellers ud og spotte vandet. Man kan simpelthen se det på hans hoved, at han er ude, og så holde øje med vandet hele vejen ned. Og får spændt utrolig godt op til sidst. Og med 9,5 her, ja, så er han stærkt på vej. Vi skulle gerne række til en plads på Hawaii. Yeah, that was my best dive. My inward, I was saving it for last because it's normally the hardest one for me. It's no, the DD is lower, but it's hard for me. And I finally got it right. 9.5. Det er Magnus, der forklarer, at han gemte det til sidst, fordi det som regel er hans sværeste spring. Han er ikke tilfreds nu, konkurrencen er ikke overstået, men som han senere rettet sig selv, så ville han være lykkelig med at blive. Han ved, at han bliver nummer 1 eller 2. Det hele afhænger af Ola Andraduke her, som har et helt nyt spring med triple baglæns salto med dobbelt skrue. Ola Andraduke skal sætte det her spring rigtig godt i vandet. Han skal op og have 9-taller for at overgå Dustin. Flot kombination her. Springer op og laver først en baglæns salto med halvanden. Skrue går på sin salto, roterer forlæns der, og så slutter han ellers af med en Barani ud. Imponerende, og det er også det, der er så fascinerende. Dels at der er selvfølgelig nogen, der springer ud fra den her højde, men også at de laver de her kombinationer med de første skruer ind og laver salto, og så ud og skrue igen. Og han fortsat det fænomenalt godt. Faktisk optimalt. Næsten optimalt. Dommerne ligger tæt på et 10-tal, men 10-tallet er der ikke. Man, I just feel happy, you know. Difficult dives I was doing, and you know, after I didn't really have, you know, I work a lot. I practice very hard for this, but just, you know, difficult dives, and the temperature's kind of hot, so, you know, a lot of things going on. But I just really happy, you know, just really happy after all. You know, everything went well, just the way I wanted to happen, and you know, just start preparing for the final, because you know that's where everybody's gonna bring hårdt op til den her sæson. Fik det også rigtig godt i vandet, og han er ved at være klar til finalen. Duque nummer 1, Dustin Webster nummer 2 og Magnus Gardersen nummer 3, og det er glædeligt at se, at Magnus er helt deroppe. Forhåbentlig kan det blive til medaljer også på Hawaii en gang i august, når vi kommer derhen. Det bliver selvfølgelig sendt her på Eurosport. Hold øje med tiderne på eurosport.com. Hvordan du kan få ellers et komfortabelt, eller vinder her med et komfortabelt forspring. Det kunne godt se ud som om, at du er på vej til sit andet verdensmesterskab. Flotte billeder her af de 3 medalister. Magnus Gardersen fra Danmark. Herligt at se, at vi har nogen med, der kan gøre sig på det her niveau i den her vanvittige sport.
Vi skal til at slutte af med udspring for denne gang, men vi er tilbage allerede søndag den 22. juli kl. 8:30 om morgenen, hvor vi sender fra VM. Vi er afholdt i